skal have minimum 1 kill for Mexico i den her game. Der er der fandme ned i Mexico. Ja, jeg er allerede der. Storm, jeg får sådan 50 kills. Åh shit, der har vi smukt. Jeg kan nå en side af mændene. Det er jo... Hvorfor er der to, der står FK? Jeg laver folk seriøst. Kan vi lige få noget professionelt ind i det her? Det var den værste smoke, jeg nogensinde har lavet i hele mit liv. I skal ikke... Jeg har intet liv. Mig først. Yay! Så ind med jer. Han var ikke løbende. Der ligger en M4. Nej, Elliot, du kan ikke gå ind foran mig. Det kan du bare ikke gøre, det der. Det er simpelthen for uprofessionelt. Vi gør ind alle sammen bananen. Jeg flasher over muren. Så er det bare ind og så planter på side. Vi kører fandme i Ego, så er der... Jeg har ikke kørt i Ego, så det er faktisk ikke GG, hvis jeg kører. Ja, det er det. Så har jeg ikke noget øko overhovedet. Nej, gutter, skyd jer selv. Nej, vi er så seriøse lige nu. Jeg tager kraftedeme ikke. Nej! What? Jeg er på 5 liv. Hvad er det for en flash, det der? Bang! Skutter, man tjekker ikke sandbags. Skutter, hvem var det, der ikke tjekkede sandbags? Hvem var det, der ikke tjekkede sandbags og smed en flash i hovedet på mig? Kan jeg få et svar, please? Ui! Damn, Frederik. Anton! Altså, hvem er det, der sidder og blæster bøssemusik? Det er Anton! Er det Anton? Nej! Du er safe! Nå, jeg gør ikke. Frederik! Stop! Ja, nu er det fandme server mode, det er jo... Og der er ikke noget... Frederik, vi går Mexico med Tech9. Ja, vi går 3 mand Mexico. Jeg smoker bananen. Noget fucking tequila. Og nu flasher jeg igennem bananen. Vi skal have noget fucking tequila. 1, shit! De står og sprayer igennem smoken. Ja, så er det rigtig godt, fordi vi er alle sammen på A nu. Så er det inde på side, gutter. Der er kig, check ned. Plant! Check pit for helvede. Det er mig, der har på. Der er ikke nogen pit. Plant, gutter. Vi har overtaget hele side. De har overroteret fucking hårdt. En af dem, gutter. En af dem siger 7 HP. Hjælp for helvede, gutter. Vær med at blive skudt, mand. Jeg kan ikke, altså han har... Jeg har styr på det. Jeg skal ikke det der. Altså, en... Så I det der. Gutter, I kan bare ikke lade mig få en ordentlig... The power of Valorant. Power of Valorant. Ja, jeg tror, jeg kan låse. Hey, Anton, hvorfor? Power op igennem bananen. Jeg kan bare mærke flash over muren. Så har du 3 mand, der står defenseless med... Den her shotgun, ikke? Der hedder Nova, den er sindssyg. Jeg kan bare mærke helt op i gumsen. Ej, det kan jeg så diskutere. Det er long range, jeg selv. Jeg må ud af at spille med dig. Nå, I køber ikke noget nu, gutter, for ellers så er vi ikke råd til. Der er en, der skriver nice USB powerpoint til dig. Frederik. Skal du være glad for helvede? Thanks til ham. Okay, det er simpelthen bare mig, der Lad os gå fuld af. Jeg vil bare skaffe et våben. Stop, log in, det er fandme en. Okay. Give it in Thailand. Crazy hits. Give it in Thailand. Altså, Frederik, nu synes jeg lige, at vi skal tage en slapper med den der... Ja, Frederik, kan du ikke stoppe det? Det er Suck My Balls af McQueen og Young. Ej, nu stopper I kraft. Ja, Frederik, du er irriterende. Gutter, husk nu, det er ikke særlig svært. I skal bare klikke på deres hoveder. Så det følgende klip, I kommer til at se nu, er lidt vildt. Jeg ved ikke, hvad der er galt med os og opvarmninger. Men det er åbenbart en rigtig god kombo, siden at det enten ender ekstremt kaotisk, eller med nogle ret syge klip, som for eksempel det, jeg gerne vil vise jer nu. I får bare lov til at se hele klippet, fordi undervejs callouter jeg også det, jeg gør en hel helvedes masse gange, inden jeg gør det. I skal bare... Det vil jeg bruge. Tak for det tip. Mange tak for det tip. 1, 2, 3, meget sweat. Okay, det er så ikke. Klar, gutter, 1, 2, 3, no-scope hele vejen ned. Jamen, nu skal jeg nummer 5 cola og en... Ja, et eller andet. Det er meget værdifuldt. Eller. No-scope! Anti...
Fuck. Yo, what? What? Ej, jeg var det. No way! Ej, du blev ramt 10 gange. No way, gutter. Jeg fik lige en med no-scope. Nej, jeg fik det på video. Kom, vi gør alle sammen fuld af, gutter. Fuld af. Jeg er fuld palle. Og vi har brug for kanon. Så går jeg B. Frederik han er fandme ikke ligesom de andre piger. Altså, Så kan jeg bø. I'm not like the other ones. You're just the special kid. Okay, det er ikke Nu saver I, gutter, ellers så bliver jeg sur. Go, så er det Temo AK. Så er det AK. Ja, så er der Temo AK, gutter. Hvad er Temo AK? Det er den der sorte en, der hedder C. Er det Tech9? Okay. Det er Temo AK. Tech9 for helvede. Gutter, det er fucking Temo AK. Tech9 er for god. Tech9 er for god. Temo Det er AK. gameplay. Jeg svær også, jeg rent faktisk får det ene. Det har du ikke nok skud til. Det tror jeg faktisk er fysisk umuligt. Nej, for den one-tap. Nej, det er det ikke. Du har nok skud. Ja, der er noget. Ikke hvis de har header. Nej. Bench. Og så er der en. Okay, måske bare lige Ja, smut det afgængeligt. Jeg har 24 skud af den der bullautomatisk. Ja. Hvad fanden? Hvorfor bliver jeg skudt i Altså, jeg ved ikke om... Altså, er du rent faktisk alkoholiker, Frederik? Eller, fordi... Nå, ja. Jeg er ikke helt... den der aftrækker, den virker lidt... Det virker lidt smooth for dig. Det er bare ærgerligt, Sonny boy. Så nu har vi tre AO, gutter. Vi spiller ekstra. Ja, det Pas på, der er eksplosiv granat spawn. Jeg siver 3. Jeg kommer da fandme ikke en skyde, Anton. Det har jeg ikke råd til. Jeg bliver bandet nu. Ej, nu glemte jeg at købe den. Jeg bliver bandet. Ej, Anton, hvor fucking dum. Jeg bliver bandet. Stop. Ej, hvor er du dum. Ej, nu... Bro, Jeg ligger højere. Ingen damage storm. Men det gør aldrig ikke noget, for det var et kill. Nej. Ej, hvor er I dumme. Ej, nej. Det kan faktisk ikke have blevet gjort bedre. Gutter, stop så. Det er simpelthen for dumt. Nej, jeg har også 30 minutter nu. Hvor søger mygger. Men så kan han bare undlade det. Jeg er glad, Det er derfor, det går ud, men det er ikke nok, fordi mig og Eddie er det simpelthen gået til. Det er så simpelthen også rigtigt. Nej, okay. Ej, Nice.